være de føler, at den misligeholder i sådan grad, at de ikke ønsker, at Mikkel skal starte i morgendag. Du ødelægger sofaen, mand, dit fede svin. Kasper? Hvad så? Bøje. Jeg synes, du skal komme til København. Du er simpelthen så slækker. Du får lov til at slække på begge mine bryst. Er de store, eller? Jeg har større bryster end 2G, det samme. Jeg mener det seriøst. Jeg har større bryster end 2G, det samme. Prøv lige at drikke noget af vinen, ja. Er den god? Det er en god overgang. Man bliver stillet i række med 3G. Lige med det samme, indtil man ikke har større bryster end det! Jeg ved, at nogle af mine andre kolleger hernede har været i kontakt med andre kollegaer. Fuck dem. Hvad er der inde? Gid! Hvad er det vi scanner sådan, at Rikke Bøje dem de kommer over? Skal vi bare fest og give den gas. Lige snart de kommer, så skal vi bare hente det derfra. Du tror ikke på, at vi vil tage det bedste. Ved de, skal vi på NASA? Nej, vi gider ikke på. Lige snart de kommer, så tæller de Martin Skovby. Det er de eneste to, der ikke kan Kasper herovre. Skovby er der ikke Kasper. Hvor var vi skulle hen af? Du snakkede lidt om, at vi skulle på NASA og på Envy og sådan noget. Hold nu kæft, man, din idiot, man. Fatter du ikke en skid, eller? Martin, jeg smadrer dig, man. Nu holder bare den der flaske rødvin i hovedet. Hvis du spiller så meget som en gang til, fandme slet lov til at gøre det. Hvem sagde det? Det er pisse ulækkert, der. Hvem sagde det? Det smager fuldstændig af, hvor sagde det. Nå, jeg tænkte det nok. Jeg har bare lyst til at hælde rødvin ud over det hele! Nå. Hvem sagde det? Og for helvede. Garanteret ham den samme som Helle også. Bakken i det. Hvordan er danskernes ungdom i dag, Kasper? Danskernes ungdom. Ej, lige perfekt. Er det perfekt? Jeg mødte en gang i en hvor der handler sprutter. Det er mine kammerater. De er meget kristne, men lige snart de begynder at rokke og rulle og med sidste op. Så ryster jeg bare med brysterne og siger, det er sgu fint nok. Fint nok. Der er lige ham der med Martin. Hvad har du at sige til Michael Andersen og Rabobank? Ved du godt, hvem Michael Andersen han er? Ja, det er ham, der har vundet turen. Jeg er lidt fra den, altså. Der sad 2 piger lige derfra, men altså, hvis jeg havde været i barmave med, så jeg skulle desværre over. Nu spillede du jo lidt den der rødvin nede på gulvtæppet, ikke? Det så du godt. Hvad? Og så lidt over på det der stribe nu, ikke? Det der.
Desværre må man smadre ham.